Jeg hedder Kenneth Elgaard, og er det 10 år siden nu, vi åbnede restauranten, så blev vi forelsket i de her bygninger, som er 300 år gamle, som er sådan en god stemning af gammelt, og så med, at vi prøvede at få det nye ind i det. Vi prøvede at holde os inden for rammerne med nordisk mad i starten, og så udvikle sig til det her 56 grader, som er breddegraden. Danmark kan vi kalde det, ikke? Så vi prøvede at holde os inden for, at vi ikke skulle om på den anden side af jorden og hente mad og hente kød og sådan nogle ting, så man prøvede at få fat i råvarer så tæt på som muligt. Og alt hvad vi kan dyrke her, vil vi gerne bruge. Vi har også en lille have herude, hvor vi har urter, så man kan sådan holde øje med eller se, hvad for nogle grøntsager der er, og sådan også have et finger med i spillet på, at hvad for nogle grøntsager vi gerne vil have, og så få serveret det til gæsten så hurtigt som muligt, fordi det synes vi giver god mening, at der er smag i grøntsagerne på en anden måde. Har vi været her i 5 år, så vi er i gang i 10 år, og så har vi udviklet hele tiden i at endnu mere konceptet 56 grader, at det ikke er sådan, jo det er nordisk, men det er ikke sådan den her tanke om, at man skal lave kun nordisk mad, det er, at vi tager teknikker fra hele verden. Man kan godt lave alle mulige tankegange og alle de her teknikker, som er blevet forfinet igennem mange år, men vores tanke er det her råvarerne, der er omdrejningspunktet, som også har gjort, at vi har udviklet 56 grader, og det er derfor, jeg også synes, at det er fedt at være en del af det her Nordlander Gourmet-tur, at man, altså 56 grader, så kan vi jo sætte breddegrad, hvor i hele verden det skulle være. Så her, der kan vi jo sætte gradtallet ned på i Frankrig, og så bare finde alle de råvarer, der er. Og det er så heldigvis et godt sted at tage udgangspunkt i Frankrig, fordi der er rigtig mange gode råvarer, og så for os er det jo nogle fede og rigtig gode råvarer, vi kan arbejde med, så det er jo det, der giver mening med, at vi kan komme forskellige steder hen i verden og lave mad ud fra breddegraden, ikke? Og Frankrig, der har vi jo bare rigtig mange ting. Jamen, jeg glæder mig til at rykke 56 grader til Frankrig og sådan forkæle alle sammen. Det glæder jeg mig helt vildt til. Vi ses.